Du er i gang med at lytte til Kolding IF's podcast, hvor vi går tæt på byens bedste fodboldklub. I podcasten kan du møde spillere, trænere, frivillige, medlemmer og sponsorer. Vi stiller spørgsmålene, og de giver os svarene, og husk, at du også kan blande dig med dine spørgsmål. Tjek det via Facebook. Vi takker vores sponsor, det lokale marketingbureau Ascento, for at lægge lokaler og udstyr til dagens podcast. Mit navn er Kim Vejo. Velkommen. I denne udgave af Kolding IF's podcast har vi fokus på kvindeholdet, der i foråret 2023 er med i mesterskabsspillet i Kvindeligaen. Vi har før haft besøg af anfører Sofie Riis og viceanfører Ida Gullager, og i dag der er min gæst cheftræner Jesper Bisgaard. Velkommen til, Jesper. Tak skal du have. Den ene halvdel af sæsonen grundspillet, det er slut nu, og KIF er blandt de seks hold, der skal spille med om mesterskabet her i foråret. Vi skal snakke meget mere om grundspillet, men her nu, hvordan går du og har det netop nu? Jamen, jeg har det rigtig fint. Tak fordi du spørger. Og det er jo, jeg har været en lang efterårssæson her nu, og nu er både sneen og vinteren jo kommet, og det er fint nok lige at få en pause her nu fra træning og de her ting her nu, og pigerne kan også få ladet batterierne op til en lang forårssæson, som der starter her 9. januar. Ja, det gælder vel også, at du nu har lidt tid til andet end trænergerningen, tænker jeg. Du er jo underviser på IVC, Innovationsfabrikken. Ja. Hvordan er det egentlig at kunne kombinere det, både det civile arbejde og så det at være træner i Kolding IF? Jamen det har været dejligt her i efteråret at kunne have lidt mere overskud til fodbolden. Det er klart, når man har havde et fuldtidsjob på IVC, som jeg havde i foråret, og i det fuldtidsjob som fodboldtræner også, så var døgnets 24 timer brugt rigtig, rigtig godt. Så det er klart, at det er fint at høre, at lige har fået lidt pusterum for nogle af tingene på IVC her i efteråret. Og at det er dejligt at have en arbejdsgiver, der har været så forstående over for mit fodboldliv, som det har været. Og så er det selvfølgelig klart, at vi har brugt noget mere tid på nogle flere ting i forhold til træninger, i forhold til kampoptagter osv., som der har været overskud til. Og så samtidig med, at pigerne har fået lidt ekstra opmærksomhed, også i form af lidt samtænding osv. Så det var dejligt. Mm. De næste måneder, der skal du så sammen med staben og spillerne selvfølgelig bygge op til forårets kampe. Hvad tager du som træner med fra grundspillet og videre frem i foråret? Ja, men det er klart, når vi kigger på den start, som vi rendte ind i, hvor vi havde et point efter fem kampe, så sad vi og kiggede hinanden dybt i øjnene, alle sammen for den sags skyld, og blev enige om, at nu måtte vi lige give den 10% mere hele øjen rundt, og det kan sige, at det hjalp sådan heldigvis fra starten af med en sejr over Hjørring, efter så, hvor vi havde den her ting, men man kan sige, det som vi har talt allermest med, det er, at vi måske skal passe på med ikke at blive fornivet i den måde, vi går til tingene på, i hvert fald i forhold til, når vi har bolden. Og så har vi også været nødt til at fortælle pigerne, at det er altså nødvendigt, at der skal arbejdes 100% fra start af og også til slut, i de her kampe her nu, når man spiller i den bedste liga i Danmark. Men det er klart, med et hold med en gennemsnitsalder på godt 20 år, så har der været noget erfaring og noget rutine, som der har sgu indarbejdet i det hele. Den erfaring, vi har taget med os her fra efteråret af, det er, at når vi vil, og når vi kan, og når vi gider, så kan vi sagtens spille med, selv mod HB Køge, som med et svært taber, tog det til her i den sidste kamp, men vi synes, vi spiller rigtig, rigtig godt med i den kamp, og det er måske den første gang, vi har gjort det mod Køge her i de her fire kampe, vi har mødt dem her i 2022. Så man kan sige, det vi tager mest med, det er vores tro på, at vi sagtens kan, og at vi er nødt til at skal være 100% klar i alle tingene på alle tidspunkter af fodboldkampen. Det har vi ikke været helt så gode til. Nej, en fodboldkamp, den var 90-0, og så også tillægstid, hvis det er pokal, ja, for eksempel. Du siger naivitet. Ja. Hvad mener du med det? Ja, men når vi har bolden, så vil... Altså, vi har jo skulle ændret måden at spille fodbold på her, siden jeg startede for godt og vel et år siden. Jeg overtog et hold, som var rigtig godt organiseret rent defensivt, og ledet og spille kontra fodbold. Nu har vi ligesom sat en proces i gang, hvor vi gerne vil have bolden noget mere. Mm-hmm. Vi er det hold, der har haft bolden tredje mest her i efterårets grundspil her nu, og det er vi meget fint tilfredse med. Nu handler det så om at gøre noget mere med bolden, som gør noget bedre ting for os, så vi også skaber lidt flere chancer, men også at når vi så taber den, at vi også er lidt mere klar til at stå imod de omstillinger, som kommer imod os. Og de var hårde i nogle af de første kampe,
for os, specielt da vi taber 3-2 over i Brøndby, hvor vi egentlig synes, at vi har rigtig fin kontrol på mange ting, men vi glemmer simpelthen at få svar færdigt i de situationer, hvor vi taber bolden. Og så de der 10-15 sekunder, der sker lige efter, fordi der kommer de simpelthen til at score 3 mål på os derovre, hvor det i nogle tilfælde er lidt unødvendigt, at vi ikke gør det færdigt i de forsvarsaktioner, som vi har. Så man kan sige, det er det, vi har haft ekstra fokus på, i hvert fald specielt efter, vi har spillet de første 5 kampe, at vi skal være dygtigere til den her del af det. Du nævnte selv, at der kom et vendepunkt med kampen mod Fortuna. Ja. Hvad var det, der skete der lige pludselig, efter jeg havde fået den der, kan vi roligt sige, rædselsfuld start? Ja, det var. Altså man kan sige, kampen over i Køge, hvor vi er bagud 4-0 efter en halv time, det var virkelig forfærdeligt, og vi kiggede rigtig meget på hinanden på vejen hjem deroverfra, og tænkte, okay, hvad er vi nødt til at gøre her nu? Vi spiller faktisk en rigtig fin anden halvleg derovre, og ja, bare blandt andet straffespark, men spiller et i anden halvleg, og ja, bare noget straffespark. Men de ting, som vi gjorde i den anden halvleg, der synes vi egentlig, vi kunne bygge videre på, men vi var nødt til at sætte os ned sammen med truppen, og så sige, nu er det altså alle for en. Og den ene, det var altså klubben, og det var holdet, og vi skulle sørge for, at det her det ikke endte galt i en nedrykning. Så det var det her med at ville forsvare færdigt, og ville gøre alt for at forsvare, at de andre ikke scorede, frem for det hele, det handlede om, at man skulle score et mål. Og at man skulle tage en masse løb fremad i banen, men man skulle dele også være klar til at tage de hårde løb defensivt. Og der må man bare sige, at den kamp mod Fortuna, det var jo så heldigvis en god kamp at skulle have for os, fordi Fortuna er altid et hold, der har bolden rigtig meget, og de gør rigtig mange gode ting ved den. Så det handler om at stå godt og forsvare godt, men lige så meget også at løbe fremad. Men den kamp, der forsvarede vi fantastisk. Og ja, nok en af de bedste præstationer, vi har haft i foråret, eller i efteråret her med Rasmussen, som et rigtig godt eksempel i den kamp. Jamen, der lå mere ned, end hun stod op, fordi det handlede simpelthen om at ofre sig i samtlige dueller rent defensivt. Og så rammer vi jo nogle ting rent offensivt, som gør, at vi kan score 2 mål med måske efterårsmål i Sandvig til 2-0. Så det var også en kamp, hvor vi synes, at held var med os, hvor vi synes måske, det havde været lidt mod os i de første 5 kampe. Fordi vi gjorde faktisk mange gode ting i de første 5 kampe også, men måske de bortset fra den der halvleg over i Køge. Men der synes vi ligesom, at det gik lidt med os frem for imod os, som vi egentlig synes, det havde gjort i de første 5 kampe. Og hvornår var det så? Altså fordi I fik den her forfærdelige start på det, og jeg tænker, at man som både spiller og træner kigger på tabellen og siger, det ser ikke godt ud, hvordan, fordi vi skal op blandt de første for at undgå at komme i nedrykningsspillet i foråret. Hvornår fik du en fornemmelse af, at det godt kunne lade sig gøre? Nå, men det har vi egentlig haft hele tiden, fordi man kan sige, selvom efter 5 kampe havde 1 point, så havde nummer 8, vi lå ikke sidst på det tidspunkt, så vidt jeg husker, men nummer 8 havde også 1 point, som er AGF, som vi har spillet lidt imod. Og så lå der jo kun, i Nordsjælland lå jo kun med 4 point foran os, ikke? Så der var jo faktisk ikke ret langt op, og da vi så vinder den kamp over Fortuna, så ligger vi jo lige pludselig over nedrykningsstregen igen. Så det var ikke fordi, vi sådan kiggede ind i, at det var umuligt det her nu, men det er klart, når du har spillet 5 kampe, har 1 point, og det næste hold, du skal spille mod, det er Fortuna Jørgen, som er et af de allerbedste hold, ikke? Så vidste vi godt, at vi havde slået dem 4 i en træningskamp, lige ugen før turneringsstarten også, ikke? Så vi vidste jo godt, at hvordan og hvordan vi skulle angribe tingene i den kamp der, ikke? Men det og så vinde alligevel, ikke? Og det der alligevel er langt. Men det er klart, at der fik pigerne en tro på, og de fik også syn for sagen om, at hvis vi gør alt, hvad vi kan, både offensivt og defensivt, så kan vi faktisk godt være med i det her nu. Og vi havde jo stadigvæk en fornemmelse af, at selvom vi havde 1 point efter 5 kampe, at vi havde været rigtig fint med i kampene, og havde fortjent at vinde nogle af kampene også i bund og grund, og fortjent flere point, og det var også det, alle vores modstandere sagde til os, det er jo, at I skal nok redde jer, fordi I har spillet fint, og det havde vi også. Men nu handler det om point. og det var sådan lige det, man altså, jeg lader indrømme, at man sad der sådan lige en gang imellem, og sådan lige, jeg tænkte, okay, er det rigtigt, det vi har i gang lige nu her, ikke? Så, men der var nogle fine snakke, og når vi lige fik kigget hinanden dybt i øjnene, så fandt alle også lige de ekstra 10%, der gjorde, at vi faktisk satte en rigtig, rigtig fin stime sammen i de næste 7 kampe og hævde 13 point. Ikke? Så det var vigtigt, at vi gjorde det på det tidspunkt. Jeg var nede og se den sidste kamp, vi spillede mod HB Køge, og ligesom du selv giver udtryk for, jeg var meget imponeret af Kolding. Jeg synes, I spillede lige op med HB Køge, som jo trods alt er forsvarende mestre og har spillet Champions League osv. Og taber den i dem med 1-2.
Hvordan ser du så på foråret, hvor I jo blandt andet skal møde dem igen, men også alle de andre hold? Altså, I er jo sikre mod at kunne rykke ned, men hvordan ser du på mulighederne, men også hvad er det for nogle målsætninger, I skal have i foråret? Jamen, målsætningerne kommer til at være, at vi vil selvfølgelig gå ud til hver kamp for at vinde. Det gør vi altid, og det gør vi også, når vi møder HB Køge. Vores umiddelbare holdning er, at vi er tæt på alle holdene. Vi har ikke sådan, altså jo, vi havde lidt mod Køge, inden vi spillede sidste kamp, hvor vi sådan synes, okay, vi synes virkelig, vi er et godt stykke fra. Og det er både fysisk, og det er duelmæssigt, og så spiller Køge på en meget anderledes måde, end nogle af de andre klubber gør. Der er mange lange bolde og dygtige angriber, og hele sådan intensitet i de ting, der sker, som vi har haft svært ved at kunne matche over 90 minutter. Det synes vi så, vi gjorde i sidste kamp, som gør, at nu går vi ind i et slutspil her nu, hvor vi synes, at vi kan få point i alle kampe. Men det er klart, at det, vi har sat i gang i forhold til at gerne vil have bolden og gerne vil gøre nogle bedre ting ud af det, det er det, vi skal øve os i og gøre endnu mere. Nu har vi bare ikke det der nedrykningsspøgelse hele tiden og skal hænge over os, og vi har heller ikke det her med, at nu skal vi for alt i verden ud at have point. Vi vil selvfølgelig gerne have de point, som vi kan få, men fokusen den bliver på at skal lave noget, der er mere holdbart til efter sommerferien, hvor vi kommer til igen og skal spille om nedrykning. Men også starte på en ny sæson, hvor vi så forhåbentlig kan komme lidt tættere på de der bronzemedaljer, som vi rigtig, rigtig gerne vil op at have. Men jeg synes også, nu er vi spændende på at se, hvad der sker for Tuna, men vi synes altså, at Køge må vi erkende, at de er et godt stykke foran eller sådan der. For Tuna synes vi, kommer meget tættere på. Brøndby er vi jo skuffet over, at vi ikke vinder over i to omgange faktisk, i de her to kampe her i efteråret. Så vi synes, at den der tredje plads, måske anden plads, afhængig af, hvordan Fortuna de lige kommer ud af det her transfervindue, hvordan de kommer i gang her i foråret, altså synes vi faktisk, at vi er meget tæt på den der del af det, selvom vores hold er ufattelig ondt. Men det, jeg hører dig sige, Jesper, det er, at foråret, der tænker du, selvfølgelig, I skal gå ud og prøve på at vinde hver kamp, det siger sig selv. Ja. Men det handler rigtig meget om at lære at bygge videre på den boldbesiddende spillestil. Ja. Fordi det er det, der er sværeste i fodbold. Det sværeste er at skabe chancer. Det sværeste er at blive farlig. Det sværeste er at... Altså, vi kigger rigtig meget på lige det her, der hedder berøring i felt. Men vi får nogle statistikker fra Y-Scout hver eneste kamp osv. Så vi kigger rigtig meget på, hvor mange berøringer har vi inde i feltet. Og det synes vi, vi har nok. Og det kan der være to grunde til. Et er, at vores modstander når at forsvare os færdigt i forhold til at det bliver farligt nok for os inde i feltet. En anden ting, det er, at vi stoppede med at smide for mange indlæg ind i feltet. Mest af alt, fordi vi synes, at det gav os for lidt. Mm-hmm. Og det er ikke, fordi vi sådan har de sådan oplagte boksspillere stående derinde. Vi har en Sofie Hornemann, der selvfølgelig er stor og stærk, og de her ting her nu. Men også kun 20 år og skal lære nogle ting, og det er ikke din spidskompetence, det er. Mm. Så vi har prøvet at ændre tilgangen lidt til det her med at slå en masse indlæg, og så se, om vi kan få nogle berøringer ind i feltet ved det, ved at spille bolden noget mere derinde. Det har gjort, at vi er det hold, der har fået næst flest hjørnespark her i efteråret, og det er jo fordi forsvarerne når at forsvare tingene færdigt, men vi vil gerne have flere berøringer ind i feltet. Vi vil gerne have flere af det her progressive pasninger, så vi spiller forbi nogen hele tiden, og at vi også kan få nogle folk ind i nogle mellemrum og nogle ting, hvor vi kan gøre chancerne større. Og den del af fodbolden, den er sindssygt svær, og fordi det er så afhængigt af, hvad modstanderne de gør og hvad de tæller. Og så er der nogle spillere, der skal identificere, hvor er der nogle rum, hvor er der nogle stikninger, hvor er der nogle andre løb, som jeg kan spille på. Og det kræver relationer, det kræver erfaring, og det kræver rutine. Og erfaring og rutine, det er sgu ikke lige det, vi har mest af. Men vi øver os i det hver eneste dag til træning. Og må acceptere, at det er en svær del af fodboldspillet, men vi synes, det er spændende, og vi synes, det er fedt. Og pigerne elsker at træne det også. Og så må vi acceptere, at der en gang imellem sker nogle ting, som gør, at det lykkes ikke, og andre gange så lykkes det. Men hvis vi skal gøre de her piger dygtigere, hvis vi skal gøre de her piger mere klar til et eventuelt udlandseventyr, eller også mere interessante for en A-landsholdstræner, så er vi nødt til at øve nogle ting i bold. Fordi det der med at forsvare de der ting der nu, det kan alle lære, og det kan alle finde ud af. Men det er svært at gøre nogle ting med bolden, og gøre de rigtige ting med bolden, og så også forsvare samtidig. Og det er den proces, vi sådan er kommet ind i lige nu, hvor vi hele tiden skal se efter, kan vi få flyttet holdet i den retning, som vi gerne vil. Det lyder lidt også på mig, som om, at du vælger at spille med at få bolden ind i feltet på jorden, eller i hvert fald tæt på jorden, snarere end at lave indlæg. Ja. Også fordi du ikke har typerne derinde. Ja. Så det er lidt det, også handler om at prøve at se på, hvad er det for nogle typer af spillere, jeg har, og hvad for en spillestil, tænker jeg, så vil fungere bedst.
for dem. Og så hele tiden gøre noget forskelligt. Fordi når vi nu skal sidde og forberede os på vores modstandere, så sidder vi jo og kigger kampe. Og vi sidder og kigger på, hvordan gør de, og hvordan gør de, og hvordan gør de. Og det er ikke fordi, det skal lyde med, eller det er jo ikke nemt, vel? Men nogle gange så er det meget forudsigeligt, hvad holdene de gør, fordi man gør mange gange det samme ting hver gang. Det er faktisk det, der gør det svært at spille mod Køge, fordi det er altid lidt forskelligt, og så bevæger de sig nogle andre måder end mønstre hele tiden. Og det vil vi også gerne have vores piger til at gøre. Det vil sige, det her med at fortælle, når nu hun har bolden der, så skal du løbe derhen, og så skal du spille den bold der hele tiden. Det bruger vi ikke ret meget tid på. Vi bruger hele tiden på at sige til dem, godt, kig nu op, hvad for nogle løb er der, hvor er der muligheder hen, så de selv skal identificere nogle ting. Og det er svært at gøre, også med hårdt pres, fordi det er klart, at vores modstandere, de har jo også læst os. Vi vil gerne have bolden, de lader os også nogle gange få den. Og så løber de os ned i nogle områder på banen, som gør, at det bliver lidt sværere for os at spille os lidt ud af. Men vi har en tro på, at hvis vi ikke tør at træne det, så vi også tør at gøre det i kampene, og tur at lave de fejl, og så sker i forbindelse med det, så bliver vi heller ikke dygtigere. Og vi er nødt til at gøre noget, de andre de ikke gør, fordi vi har ikke penge. Vi har ikke råd til at hente udlændinge. Vi har ikke råd til at hente alle mulige landsholdsstjerner, alle mulige andre steder hen. Vi skal leve af og lave vores egne talenter, og spille med dem, vi tror på, bliver rigtig, rigtig dygtige på sigt. Og så er vi nødt til at have et miljø, hvor vi skal tillade, at der sker fejl. Og vi skal tillade, at de skal ture og gøre nogle af de ting, som vi gerne vil have dem til at gøre. Og så handler det om, hvad der lykkes, og hvad modstanderne de tillader. Men det er det, vi tror på, der bliver bæredygtigt for os. Så er vi næsten hen på noget af det næste, jeg lige vil spørge dig til, fordi jeg kan jo høre, at du selv tror på, at det ikke er helt umuligt at drømme om medaljepladser i kvindeligaen for Kolding IF. Men hvad skal der til? Nu var det jo sådan lige på et hængende hår, at I kom op i slutspillet. Hvad skal der til for, at det er en realistisk ambition at have, at man hvert år skal ende blandt de seks første? Det handler om noget kontinuitet i forhold til spillerne. Det handler om, at vi skal helst ikke derhen, hvor vi hele tiden har det yngste hold notorisk, og skal spille med, eller skal skifte for meget ud på det i hvert fald. Ikke? Nu måtte vi jo sende vores mangeårige anfører Louise Eriksen til Italien her i sommer. Der røg lige 250 kampe, ikke? Og erstattede hende med Sandvig, der havde spillet 20. Ikke? Så man kan sige, det er jo en proces i at holde noget kontinuitet i spillertruppen, og så måske få tilføjet noget ekstraordinært talent en gang imellem. Og så er det er jo sådan en balance på en knivsæk, fordi så kommer der lige pludselig skader, der kan ødelægge det hele. Det kan der også gøre hos vores modstandere. Vi fik Emma Hoppe og Sara Thyssen korsbåndsskadet her i sæsonoptakten, og Sara Thyssen i kampen over Køge, som har gjort rigtig, rigtig ondt på os, og de erstatninger, der så er kommet ind og spille meget mere på baggrund af de to, jamen det handler jo om, at de skal tage kampen op, og de skal sige, fint, nu er det mig, der skal ind og shine, og det har de heldigvis gjort, dem vi har sat ind der nu. Så det handler om at have miljøet i truppen, som gør, at de er klar til at komme ind og bidrage, når de bliver sat på banen, og at vi hele tiden har nogen, der er sultne, der er gærige for at gerne være dygtigere. Og så må vi sige, at så handler det også om, hvad gør de vores modstandere. Vi er jo ikke herover, hvad de gør i Nordsjælland og Køge og Fortuna og alle de andre steder, der er nu. Og det er klart, at går de ud og bruger rigtig mange penge på at hente udlændinge ind og så videre, så skal vi være rigtig, rigtig dygtige, men vi vil gerne tage på de danske piger. Ja, og det du siger, Jesper, det er også, du brugte til ordene erfaring og kontinuitet, det vil sige, så tænker jeg ind i mit hoved, jamen så handler det om, at nogle af pigerne skal blive her indtil de er 26-27, hvad ved jeg, hvornår de nu end begynder at trappe ned for karrieren. Men det er vel lige netop det, der er Koldings udfordring. Aarhus, København, Odense, det er der, hvor man tager til, eller Aalborg, for at læse, for at komme videre, hvis det er den vej, man gerne vil gå. Så er det ikke svært, og en ting er jo at drømme om at have den der kontinuitet, men er det ikke svært at tro på den? Det kan det godt være. Altså, det handler heldigvis om, at vi som uddannelsesby, vi er jo en universitetsby også, og kan tilbyde nogle ting i den del af det. Men det er klart, at har vi nogle piger, som skal ud og studere videre på universiteterne osv., så handler det om at være kreativ i forhold til kørsel frem og tilbage. Måske også kigge lidt på, om man kan finde nogle studier til dem her tæt på, eller noget færdestudie, eller noget halløj, som gør, at de kan kombinere fodbold med studier. Og så er der den sidste ting i det, det er, at altså, pigerne skal jo virkelig have en vilje for at vil bruge alt det tid på,
transport til fodbold og træne fodbold og hjem igen og så videre, samtidig med at de også skal leve. De har jo et behov som alle andre med at skal tjene nogle penge. Og nogle kan gøre det på studiet, nogle har fuldtidsjob på siden af og så videre, og så skal de ud og spille en masse fodbold samtidig med. Og det er klart, at vi som klub på et tidspunkt også er nødt til at kigge lidt ind i og så sige, okay, hvornår er det, vi skal skalere en lille smule op i forhold til eventuelt at tilbyde træning klokken 2 om eftermiddagen eller noget, mod at godt gøre det lidt for papirerne af, fordi det er jo det, de gør mange af de andre steder. Et af de bedste eksempler, det er jo AGF, der har gjort det nu i et år, men stadigvæk ikke lykkes med at skabe et hold, der kan forblive i kvindeligaen. Men det er jo en øvelse, vi er nødt til at gøre os, og vi er nødt til at håbe på, at klubben kan finde midlerne til at give piger og kvinderne også den mulighed for at kan skalere lidt ned på eget arbejde, og så bruge lidt mere tid på fodbold. Vi har snakket om det allerede nu et par gange med, at der er mange unge spillere, en lav gennemsnitsalder for kvindeligaholdet. Hvordan ser du på muligheden for at fortsætte at udvikle ungdomsarbejdet i Kolding IF, altså niveauet under dig, hvis jeg så må sige? Jo, men det har jo altid været godt. Nu har jeg jo været ungdomstræner i gruppen tidligere, og vi har jo i rigtig, rigtig mange år nu efterhånden lagt i toppen af U18-fodbolden, som er niveauet under kvindeligaen her, ikke? Heldigvis så har vi jo en kultur i klubben om, at vi kigger ikke så meget på alder, vi kigger mere på, hvad de kan. Og Pernille Sandvig er jo et rigtig godt eksempel på en pige, vi hiver op som 15-årig og spiller fast kvindeliga. Nu kommer vi formentlig til at møde en Sara Amby her i foråret her nu, som lige i går blev 16 år. Og fik debut, så vi det husker ikke noget. Ja, altså en sindssyg vild spiller, som kan nogle ekstraordinære ting også, selvom hun kun er 16 år. For os handler det om, at vi skal ture og bruge vores egne. Vi skal ture og bruge de piger, som vi selv har opdraget og selv har givet noget fodboldkunden. Så kan man så sige, at Sarmø har spillet i klubben et halvt år indtil nu. Så det er måske lidt et dårligt eksempel på det. Men hvis vi kigger på de piger, som vi har lige nu. Ea Rasmussen har spillet i klubben siden hun var 14. Sofie Ries, som vores anfører, har også spillet i klubben siden hun var 14. Men Sofie Hornemann er startet i Kolding og bor i Kolding. Og vi kan blive ved. Vi har en Isabella Obase, der spiller over i Køge, som også er fra Kolding af, og har blevet opfostret i Kolding. Så vi har rigtig, rigtig mange piger, der har været hele talentmassen igennem i Kolding. Og det tror vi på, at vi stadigvæk kan blive ved med. Vores U18-piger fik vandt DM-guld i sommer. Ikke at det nødvendigvis fortæller, at det er sådan nogle spillere, der også kommer med på kvindeligaen osv. Men der er en talentmasse. Vores U16-hold fik bronze i U16 DM i sommer også. Så der er en god talentmasse. Men det handler lige så meget om, at altså, vores problem det bliver lidt, at niveauet for kvindeligaholdet og kvindeligaen, og det er egentlig uanset om man spiller i Brøndby eller Fortuna eller i Kolding, det er, at niveauet i kvindeligaen er så meget markant højere, end det er i fodbold. Og det er det også i forhold til første divisions fodbold for kvinder. Det er, at der er så markant stor forskel på at spille det ene eller andet, at det er mega svært at få en plads på de her hold. Og vel svært at lave springet op. Præcis, og du skal være klar på som ung spiller, at jeg har været, man har været vant til at spille rigtig meget, man har været vant til at være den dominerende spiller på et ungdomshold, og lige pludselig kommer op på et kvindeligahold, hvor du nemlig nu sidder på bænken, og jeg får måske 10 minutter, og jeg får måske lov til at spille på anden hold også en gang imellem, men jeg er ikke lige pludselig den prioriterede spiller, fordi der lige pludselig er nogen, der måske ikke lige på vores hold 10 år ældre, men mange andre steder, så er der nogen, der er markant ældre, ikke? Og det er et andet spil at spille kvindelige fodbold, end at spille ungdomsfodbold. Så det spring der, det er en kæmpe udfordring for kvindefodbolden i Danmark, at det er så stort. Og det er også en kæmpe udfordring for os. Vi har været nødt til at hive nogle 18-spillere op og træne med os. Allerede fra september måned startede vi. Så det vil sige, at vi har nogle piger, der træner med os fast 1-2 gange om ugen, for simpelthen at vende sig til det tempo, som vi spiller i. Og det er en kæmpe stor udfordring, men det vigtigste for mig i det her, det er egentlig, at vi har nogle piger, der tør, og at de ikke kommer op og er bange for at vise, hvad de kan, og også er bange for at slå sig. Fordi den modning, den er de nødt til at skal have, men der er bare alt for stor forskel på det. Og det gør bare, at det tager noget tid for de her unge spillere at vende sig til at spille kvindeliga. Men jeg fornemmer på dig, Jesper, at du også med din erfaring som ungdomstræner tidligere hen, at du har en tro på, at det godt kan lade sig gøre, i hvert fald i vid udstrækning, at bruge egen avl og føre dem op på førsteholdet, kan man sige. Ikke?
Og det er den vej, du tror, at I også skal gå fremadrettet? Det er vi i hvert fald lige nu. Altså, når økonomien er den, som den er, så er det det, vi er nødt til at satse vores penge på. Og det tror jeg på, kan bringe os rigtig, rigtig langt. Om det når os hele vejen, det ved jeg ikke lige helt, fordi man kan sige, når Køge, Nordsjælland for den tages skyld, Fortuna, kan have både 5, 6, 7, 8 udlændinge, som lever af at spille fodbold. Altså det gør bare en stor forskel, at du som menneske kan koncentrere dig om at spille fodbold, og så gå hjem og så over og pleje og slappe af, hvor alle vores skal enten hjem og lave lektier, eller skal på arbejde osv. Altså det gør bare en stor forskel. Og det kan være det, der kan blive udfordringen for Kolding IF i den her proces, i den her nu. Men så længe vi tror på de unge, så længe vi også giver plads til de unge, og det gør vi, så er vi sikre på, at vi kan også være en attraktiv klub for de unge piger at komme til, fordi vi netop giver dem tillid og mulighed for at komme og vise, hvad de kan. Og så skal de jo stadigvæk være bedre end de andre for at komme ind og spille fodbold, og det er stadigvæk konkurrencemiljø. Men det vi nogle gange snakker lidt om, det er det her med, når de unge der, de kommer op, har de fået nok modstand, sådan rent personligt, i forhold til det her med, at jeg spiller fast hver gang, og jeg er en vigtig del af et hold osv. Og den der modgang, de så får, når de bliver seniorspillere, den er sindssygt svær for dem at takle, rent mentalt. Og det her med at blive ved med at tro på, at nu skal jeg komme, jeg skal kæmpe hårdt, og det er fint nok, at jeg får et kvarter en gang imellem osv. Der er der mange, der så vælger at sige, fint, nu vil jeg hellere noget andet, fordi man kan sige, du sidder som 17-18-årig, livet er fyldt af muligheder fra venner, kærester, gymnasieklasser og alt muligt heller, ikke? Altså der er mange ting, de giver afkald på for at få en mulighed for at spille elitefodbold, ikke? Og på et eller andet tidspunkt, så er der nogle af dem, der siger, ja, jo, men nu vil jeg sgu også gerne være ung. Og det har en fuld forståelse for, at det er sådan, vi vil gerne have fat i dem, som siger, jeg skal sgu nok bide tingene i mig, og jeg skal nok blive dygtig nok. Og jeg skal nok komme og vise, hvad jeg kan i de her ting her nu. Og så har vi en gruppe af piger, som er rigtig, rigtig gode til at tage imod de her unge piger her nu. Fordi de har jo selv været der, og de kan selv huske, hvordan det var at komme op som førsteårs, eller komme op som ja, før uanden spiller også, ikke? Og træne med kvindelige igen og så videre. Ikke? Og de er klar til at hjælpe de næste på vej. Og så skal vi være rigtig, rigtig gode til at tage godt afsked med dem, der nu ikke ønsker at være hos os længere, som en Louise Eriksen, der i sommer tager til Italien og ønsker et udlandseventyr i den her nu. Og så håber på, at de får den bedste tid, og så at de forhåbentlig kan komme hjem, når de så måske er blevet lidt ældre og kan give noget tilbage af den erfaring, som de har erhvervet sig i udlandet. Jesper, vi er kommet til vejs ende. Jeg vil slutte med at spørge, du har næsten allerede sagt det, men nu spørger jeg så igen for at være helt sikker. I spiller i, ja, jeg kan lige tilføje, at lyset gik her, men der kom det tilbage. Jesper, du sætte lidt indledningsvis omkring din tro på, hvor I kunne ende henne i foråret. Ja. Men skal vi ikke bare have et hurtigt bud her til allersidst? Hvilken placering har Kolding IF efter mesterspillet? Eller? Vi blev nummer 4. Det var et bud nummer 4. Ja, vi er for langt væk fra tredjepladsen, synes jeg. Der er rigtig langt op, man kan sige. Vi var også 10 point efter tredjepladsen sidste år, da vi gik ind i foråret. Men jeg synes, der er for langt op til nummer 3. Men jeg tror på, at vi ender foran 10 steder i Nordsjælland. Jesper, vi snakkes ved efter sæsonen, så ser vi, om det holdt stik. Tak fordi du var med. Tak. Det var podcasten for denne omgang. Husk, at du kan være med til at sætte dit præg på podcasten med dine spørgsmål. Tjek vores Facebook-side og skriv dine spørgsmål, når vi er klar med den næste gæst. Endnu en gang tak til Acento for at lægge lokaler og udstyr til. Tak fordi du lyttede med.